Hej sammen. Her er det Anja fra Abomar igen, og nu skal vi kigge lidt på ringslyngen. Når du modtager ringslyngen, så er den ikke trådet. Det vil sige, at det er et stykke stof med to ringe i den ene ende. Og før vi kan få det til en ringslynge, så skal vi have stoffet igennem ringene. Det vi gør, det er, at vi samler lige stoffet og tager det igennem begge ringene her. Og vi trækker bare det hele igennem, til vi har halen ud på den anden side. Så skal vi have halen her ned igennem den underste ring. Så altså hen over den øverste og ned igennem den nederste. Og så skulle man gerne ende med et resultat, der ser sådan her ud. Så når man trækker her, så løber den ned. Og når man hiver op, så kan vi trække det ud igen.